Mit navn er Søs. Jeg er 24 år gammel, og jeg læser kunsthistorie på Aarhus Universitet. Og ved siden af studierne, der arbejder jeg som kunstfaglig formidler og som assistent inden for museums- og galleriverdenen. Jeg hedder Stine. Jeg er 26 år. Jeg læser kunsthistorie på kandidaten. Og ved siden af mit studie, der arbejder jeg på et kunstmuseum. Jeg hedder Amalie. Jeg er 24. Jeg læser kunsthistorie og så arbejder jeg til daglig som kunstfaglig formidler, og jeg er også galleriassistent. Min passion for kunst, den strækker sig langt tilbage. Jeg har altid selv været meget kreativ. Og jeg troede også en overgang, at jeg måske selv skulle skabe kunst. Jeg har blandt andet i mit sabbatår gået på en tegneskole, hvor jeg lærte klassisk tegning. Men efterhånden så begyndte jeg at interessere mig mere for den teoretiske del, og især for det her med at formidle kunst til andre. En af de måder, vi kan udleve vores passion for kunsten, er, at vi har skabt det her udstillingsinitiativ, som vi kalder Rendezvous. Og det essentielle ved Rendezvous, det er det her samarbejde, vi gerne vil kreere med de unge kunstnere, for vi synes, det er essentielt at få skabt det her netværk og kunne trække på hinandens faglighed og kompetencer på et tidligt niveau som overhovedet muligt. Det, vi kan tilbyde med vores koncept, er at få skabt de her helstøbte udstillinger, hvor vi får de unge spirende kunstnere ud af akademiets rammer og få dem ind i udstillinger, hvor vi også kan lave formidling til og publikationer og alt, der hører sig til. Det er en helstøbt udstilling. Det er et koncept, vi synes mangler på den aarhusianske kunst- og kulturscene, hvor vi gerne vil lave en platform for at fremvise den her unge spirende kunst, som måske ligefrem er morgendagens kunst. Jamen, konceptet er jo de her pop-up-udstillinger, som er flytbare, kan man sige. De åbner med et halvt års mellemrum i forskellige locations rundt om i Aarhus, og så er det jo denne her udstilling, der er der i 3-4 uger, og så lukker vi ned igen, og så går vi klar til den næste Rendezvous-udstilling. Vores første udstilling er lige om hjørnet, og det er vores sommer pop-up, som kommer til at ligge her i slutningen af august og i starten af september. Lige nu der har vi open call, så send os billeder af din kunst og skriv lidt om dig selv. Og husk at finde os og følg os på Facebook og Instagram under Rendezvous Curators. Så. Det glæder os.